Gardestokken, bollesprøjten, borgmesterstangen, brækhjernet, buksetrollen, Birdman, cocktailpølsen, dilleren, dingleværket, dirken, dolken, den dumme, dåseåbneren, ekstrabenet, indtallet, fedefingeren, flagstangen, fortøjet, gearstangen, grenen, gøjen, hukrummen, humørkæppen, hyggesprederen, hjernet, kanonen, kofangeren, kærlighedsmusklen, køllen, lillebror, lunden, møbelbankeren, nissemanden, ormen, pjorten, podepinden, regnormen, reservehjernen, salamien, den skallede, skumbananen, snothornet, spillemanden, stiverstokken, støttebenet, stålet, sækkepiben, takstokken, tampen, tappen, tingen, tisseren, totempælen, udrustningen, vandværket, værktøjet, ynglekæppen, øjlen. Ja, altså der er jo det mærkelige, at seksologien jo stort set kun har beskæftiget sig med mænd, og det er rigtig ærgerligt. Det har nogle gode historiske, sociologiske forklaringer, som det vil gå for vidt at komme ind på her, men i hvert fald står vi tilbage med en viden om menneskets seksuelle funktion, som helt overvejende baserer sig på mænd. Og det, nu du spørger til, hvad vi skal i gang med at lave, det kunne for eksempel være noget af det, der kunne være interessant at se på. Altså, hvordan fungerer kvinder egentlig? Velvidende af kvinder, altså ikke er sådan en generisk flok af ens individer, men altså, hvad er det egentlig ved kvinders seksuelle fysiologi? På hvilken måde adskiller den så muligvis fra mandens? Og altså en viden der, som vi i meget høj grad savner. Det er meget, meget en meget krigerisk metaforik. Der er nogen, der skal ud og nedlægge nogen, dolke nogen, dunke nogen, give nogen nogle regulære tæv, ikke? Og så kan de lære det, ikke? Straffe nogen, ikke? Kvindens kønsorgan er mere sådan noget med, bliver typisk skildret som blomsten, ikke? Eller det forjættede land, eller perleporten, eller det er sådan noget erobringsparat, sødt og hyggeligt Edens have, som bare venter på, den der store knorte, man kommer ind og ruder det. Og så mangler der jo også et sprog, kan man sige, for kvindens kønsorganer. Vi snakkede lidt til foredraget før om det der med slangbetegnelser, som helt overvejende er en maskulin genre. Altså det er primært maskuline betegnelser, et maskulin blik på seksualiteten. Vi kan se, at listen af slangord for det mandlige kønsorgan er cirka 10-20 gange længere, end den er for de tilsvarende slangord for kvinder. Så en god nysgerrig, hvad skal man sige, udforskning af et område, som har været lidt af et mørkeland, det kunne være interessant. Men der er også færre ord. Der er simpelthen færre betegnelser for det kvindelige kønsorgan. Ja, det er jo også interessant, ikke? Og en debat, jeg synes er væsentlig, altså vi bør tage, altså hvordan, ikke fordi jeg går ind for sådan nogle sprogpolitiske mandater eller direktiver fra oven, som man har forsøgt med i andre små sprogområder, islandsk og færøsk for eksempel. Det synes jeg ikke er nogen vej frem. Jeg synes ikke, man kan lovgive om sprog. Og noget af det, der er fantastisk ved slang for eksempel, det er jo, at det er et organisk anarki, og det er jo så uendeligt politisk ukorrekt, som det næsten kan blive. Og det skal der være plads til. Det er en ventil i sproget. Så jeg synes, vi skal reflektere lidt over, hvordan det kan være, at det kvindelige kønsorgan er så undertematiseret og sprogligt, uden at det dog bliver til en sprogpolitik. Og det lyder fuldstændig plat og færdigagtigt, men i virkeligheden er det jo sådan, at vi stadigvæk sidder fast i en underlig borneer-viktoriansk forestilling om, at kvinder ikke rigtig har noget køn. Altså det er sådan noget, der gemmer sig lidt dernede, og vi ved godt, hvis man piller ved det på en særlig måde, så kan det i andet end til visse fysiologiske bævelser og den slags, ikke? Men dybest set er det en velbevaret hemmelighed, og det er noget, der i hvert fald skal holdes inden for hjemmes fire vægge. Og hvis du vidste, hvor mange, også unge kvinder, som simpelthen ikke aner, hvordan de er bygget, og som aldrig nogensinde har set deres eget kønsorgan, noget som vi mænd jo har vanskeligt ved at forestille os. Det er nærmest sandt at kigge på, netop det, ikke? Og man kan sige, at vi har også anatomien med os, fordi vi jo i tide og utide bliver konfronteret med det, uanset om vi gider eller ej. Ikke? Så der er altså brug for en seksualpolitisk generobringsaktion. Sådan generelt falder det kvinder noget lettere at snakke om de bløde ting, de svære ting, alt det, der har med kroppen og kønnet og kærligheden osv. at gøre. Og det skyldes altså ikke, vil jeg gerne pointere, kvinders særlige biologi, sådan som man troede i gamle dage. Det skyldes nogle bestemte kulturelle overleveringer, nogle bestemte måder, vi har skruet mandlighed og kvindelighed sammen på, som gør, at det stadigvæk kan føles lidt grænseoverskridende og vanskeligt for en mand at snakke om følsomme emner, hvorimod kvinder typisk er bedre til det. Det er kultur, det er ikke biologi. Kønsforskelle, som jeg sagde for et øjeblik siden, kvinder og mænd i Danmark, født før 1920, går hjem og snakke med jeres bedsteforældre eller oldeforældre, hvis de lever, og prøve at få en snak med dem om, hvordan det var, da de var unge og var seksuelle væsener. De vil fortælle en historie, der vil få jer til at
Jeg tror, det er løgn simpelthen. Ikke? Altså den ekstreme kønsgradient, der fandtes på det tidspunkt, og det enorme ideologiske pres, der hvilede på det at være en rigtig mand versus at være en rigtig kvinde, det at få at vide, hvis man ikke havde sex nok, eller hvis man ikke havde lyst nok til sex som mand, så var man nok suspekt homoagtig femi. Og hvis man havde for meget lyst til sex som kvinde, jamen så var man helt afgjort et forsuttet bolsje eller led af diagnosen nymphomani. Og der ser man stadigvæk, altså som jeg sagde før, i Danmark ser man en nivellering. Kvinder og mænd gør og tænker stort set det samme rent seksuelt i dag, og forestiller sig det samme og har stort set de samme muligheder. Men i Ghana og i Bolivia, der er stadigvæk ekstreme forskelle på, hvad mænd og kvinder forventer sig kunne. Så det var sket. Jamen altså, jeg tror bare, som vi også har været inde på, at kvinder måske er sammen på en anden måde end mænd er. Altså, de dyrker mere det her sådan, intime og nære, og har også måske et større behov for at fodre sig selv med sådan noget intimitet og kærlighed på en anden måde end mænd. Måske viser det også over i forhold til hinanden. Så man er måske lidt mere nær, altså sådan også går arm i arm ned af gågaden, når hvis man skal shoppe eller noget andet, hvor at mænd de mødes over en øl og en koncert og altså ja, måske snakker lidt mere overfladisk. Det ved jeg jo ikke som kvinde. Der er noget lidt venindeagtigt over det. Og lige høre et foredrag, jeg har indtryk af generelt også som min omgangskreds, der er lidt flere kvinder, der bruger det der med at gå ud og høre et foredrag og sådan, hvor mit indtryk er at der er mange mænd, som mere bruger andre arenaer, gå ud og høre musik sammen, eller lave noget mere aktivt sammen. Hvor det der med at sætte sig ned og lytte og spise i sin fritid, er sådan det er en lille smule feminint event. Kvinder er bedre til at italesætte de her ting. Også at de bliver talt meget, når man mødes med andre kvinder. Altså det er et emne, der næsten altid er på, i en eller anden afskygning. Og så tænker jeg også, at det i hvert fald, jeg har hørt i den her sidste time, gør også, at seksualitet er en mangfoldighed. Altså, det er ikke bare noget fysisk, biologisk, noget sådan rent klinisk, men at det netop også kan udtrykkes, og det kan også hænge lidt sammen med noget åndeligt eksistentielt, eller religiøst måske også, men at det også har noget at gøre med en fysisk berøring, som ikke nødvendigvis behøver at munde ud i en større orgasme eller et eller andet. Altså, jeg synes, den der mangfoldighed, den er rigtig væsentlig at få ind, fordi ellers er der nogen, der føler, at de er forkerte. Det kan ikke være anderledes. Og jeg tænker også, at seksualiteten ændrer sig jo også med alderen, og den ændrer sig i hvert fald med kulturen også. Og derfor tænker jeg, at den er meget mere mangfoldig, end det, man sådan umiddelbart forstår ved udtrykket. Jeg synes selv ikke, at udtrykket er særlig godt seksualitet, eller seksolog, eller hvad det kan være. Det giver nogle associationer og nogle billeder, jeg egentlig ikke sådan bryder mig så frygtelig meget om. Hvorfor vil din kone ikke have, at du hedder seksolog? Og det ved jeg ikke, om hun ikke vil have, det har hun aldrig sagt specielt, men det hun har sagt til mig, som jeg har taget til mig, det er, at du er jo ikke seksolog, du er jo intimidolog. Og det er jo nemlig ret i, og det har jeg taget til mig, fordi jeg synes, det er rigtigt. Og det er lige præcis, fordi jeg i virkeligheden mener, at vi har et alt for snævert forhold til seksualitet. Det er også noget af det, vi prøver at gøre rede for i rapporten her, som I fører det alle sammen kan downloade helt gratis på Vidensråd for Forebyggelses hjemmeside. Nemlig, at seksualiteten er så uendelig andet og meget, meget mere end bare den fysiske akt. Udveksling af kropssekreter, visse organers indtrængning i andre osv. Uanset at det kan være skægt og fornøjeligt, jeg nyder det selv meget, hver ting til sin tid, men i virkeligheden lader det til også i den forskningslitteratur, vi trods alt har, at det der for alvor betyder noget for folk, eller sagt på en anden måde, derfor det for alvor gør ud, det er ikke så meget, når seksualiteten, den mekaniske del af seksualiteten, for en stund er væk, det er mere, når intimiteten forsvinder. Og det tror jeg, vi også som seksologer og som seksuelle forskere har de næste 20 år til at blive bedre til. Altså at præcis som du meget fint formulerede det, at få mangfoldiggjort seksualiteten mere, og lad være med at tro, at det er et stykke dibidologi, at det er et stykke mekanik, at det er et stykke avanceret biologi, det er det også, men det der er så fint og fantastisk med seksualiteten, ligesom for menneskelivet som sådan, det er jo, at vi er biopsykosocialt, kulturelt, spirituelle mennesker. Vi har alle dimensionerne bygget ind i os på samme tid, og der er noget sted, den diversitet kommer til udtryk, så er det netop med seksualiteten, og derfor skal vi passe på, at vi kommer til at overfokusere på hydraulikken. For de mennesker, der ikke nødvendigvis kan få den der fysisk-biologiske oplevelse, de,
deres seksualitet kan måske udtrykkes på en anden måde, eller intimitet, eller hvad skal man sige, nærvær på en anden måde. Altså at man ligesom finder en samhørighed med et andet menneske, som ikke nødvendigvis har det der fysiske, biologiske over sig. Det er nok det, jeg tænker. Og dem er der en stor gruppe af i vores samfund, det er jeg sikker på. Også ældre. Altså, man hører så meget om, hvor længe ældre kan have sex langt op i årene, og det er rigtig fint. Men der er også rigtig mange ældre, der ikke kan, og er de så forkerte? Det tror jeg ikke, de er. Jeg tror bare, de er intime på en anden måde. Og den glemmer man en lille smule. Dameblad 6-8 for alvor har et ekstremt problem, nemlig at de enten spiritualiserer seksualitet på en måde, så man fuldstændig mangler kroppen. Altså, hvor fanden er kroppen henne midt i det? Eller, og det synes jeg er endnu værre, de biologiserer den i en grad, som er fuldstændig uhørt. Altså, at det bare handler om, jo mere lyst, jo bedre, jo mere rejsende, jo bedre, jo flere orgasmer, jo bedre. Det er ikke det, seksualitet dybest set handler om. Og det vi ved fra mennesker, der er ramt for eksempel en kronisk sygdom, som gør det svært for dem at have lyst eller evne til sex, det er, at det de savner, det er sådan set ikke den fysiske, konkrete, organisk-biologiske akt. Det er mere den intimitet, som de meget ofte også taber. Det handler jo alt sammen om den seksualisering, som det hedder med et fint ord, som vores samfund har gennemgået, og som jo er meget tydelig i det virtuelle rum ude på internettet, men hele mediebilledet er sådan set gennemsyret af nøgenhed, kroppe, orgasmer, seksualitet, idealer om, hvordan det gode sexliv og det gode liv skal se ud. Og det synes jeg i udgangspunktet er positivt, fordi det er et udtryk for en form for frisind, kan man sige, og det har så samtidig også noget negativt knyttet til sig, nemlig at vi kan komme til, måske i bedste mening, at kolportere nogen normer, nogle stereotypier, nogle idealer, som kan være meget svære at leve op til, og som giver et billede af en seksualitet, et køn, en krop, en kærlighed, som ikke nødvendigvis stemmer overens med det, almindelige mennesker oplever. Prøv at lytte til, hvad Karl Marmøller eksempelvis siger. Under foregiven af, det er avantgarde, det er nytænkning, det er progressivt, det er trendy det her, så siger han jo det, som man stort set ordret sagde i 1890'erne, altså da Victoria-tiden var på sit højeste. Kvinder er sådan, mænd er sådan, mænd har ubesvindelig lyst til sex, de har det hele tiden, de har det i voldsom grad, og hvis ikke de får det tilfredsstillet, så bliver de neurotiske syge, grumpy, falder døde op. Kvinder derimod har meget, meget mere brug for omsorg, har meget, meget mere lyst til at være hjemmets faste klippe, at passe på børn og husholdning og mindre husdyr, og har meget mere behov for at få stillet deres trang til sensualitet. Og det er jo nogle kønsbilleder, som dels er ude af trin med virkeligheden. Det er faktisk ikke sådan, det viser sig at være, når man undersøger danskernes seksualitet, men også er kontraproduktive, fordi de søsætter nogle fordomme, som vi alle sammen, hvis vi hører dem ofte nok, og det skal jeg love for, at vi gør. Altså tror vi til sidst på den. Der er noget hemmelighedsfuldt ved seksualiteten, og der er der også nogen, der ligesom dig synes, at al den tale og alle de billeder, at de på en eller anden måde ødelægger kemien eller magien i seksualiteten. Det er der nok noget om, men jeg synes nu samtidig, at man må holde fast i, at i 1950'erne eller i 1850'erne for den sags skyld, da nøgenhed var absolut forbudt, og da det kunne få alvorlige sædelighedskriminelle konsekvenser, hvis en kvinde blottede sin ankel osv., altså det er heller ikke noget at stræbe efter, om jeg så må sige. Så frisindet er i mit verdensbillede en ganske god opfindelse i den forstand, at vi kan være mere åbne om, hvem vi er og har lyst til at være. Men samtidig har det selvfølgelig også nogle omkostninger, og nogle af dem er dem, du nævner der, at der er seksualitet alle vegne, og selv det, som egentlig måske burde være lidt hemmelighedsfuldt, at det så bliver udbasuneret og eksponeret kraftigt. Og det er jo en balanceakt, som vi hele tiden er nødt til at gå, og begge ekstremer er for mig at se lige tåbelige. Der er sådan en frigjorthed, som jeg ikke er hoppet med på. Men samtidig så kan man læse analyser, som siger, at 30% af ungdommen ikke ønsker at gå i bad med andre, skammer sig over deres krop, der er ingen fællesbad mere efterhånden i skolerne. Det er sådan en mærkelig tid, vi lever i på en eller anden måde. Der er forskellige retninger, vi går, altså der er svingerklubber. Der er, som er naturligt, men man vil ikke ligge topløs på stranden. Hvad er det for en tidsånd, som er? Er vi blevet mere bonert, eller er vi blevet mere frigjort? Ja, det er vi nemlig. Svaret er ja. Det er en meget, meget nøjagtig karakteristik, du giver af det, som sociologerne ville kalde den senmoderne periode, den postmoderne, den posttraditionelle, ikke? Her barn har mange arme. Og det handler jo om, at vi lever i en tid, hvor de store sandheder falder til jorden, en efter en, hvor den statsautoriserede, manual til menneskelivet
er faldet bort, og hvor vi derfor i højere og højere grad er nødt til selv at ikke finde, men opfinde os selv og opfinde vores eget liv. Vi er nødt til at være det, der med på sociologsprog hedder refleksive, fordi vi ikke længere, altså vi er nødt til hele tiden at have en særlig omtanke om, hvem vi er, og ikke mindst, hvem vi gerne vil være, fordi der simpelthen ikke står en soufflør ude i kulissen og væsker til os, hvordan vi bør opføre os. Altså, og seksualiteten og kønnet er nogle af de steder, vi tidligst og tydeligst har kunne se den udvikling. Altså, at der ikke længere er nogen statsautoriseret seksuel moral. Der er det, som den tyske sociolog og seksolog Gunther Schmidt kalder en hel serie, et helt register af meget mere pragmatiske forhandlingsmoraler i demonstrativ flertal. Ikke? Altså, vi forhandler os frem til, hvad der giver bedst mening, og det betyder jo også, at det har jo store konsekvenser, kan man sige, for vores parforhold, vores intime relationer osv. Vi har ytringsfrihed her i verden, og som jeg var inde på i starten, eller vores del af verden, og som jeg var inde på i starten, så er det også vigtigt at se det her som et led i en slags frisindsmanøvre. At frisindet så også har nogle omkostninger, det er en anden snak, og den må vi så tage efterfølgende. Så lovgivning og restriktioner og forbud hjælper ikke, men det vi skal gøre er, at vi jo skal klæde de unge på til at forholde sig kritisk, til at blive kritiske forbrugere, og det skal vi gøre i hjemmene, men det skal vi da i høj grad også gøre i skolerne seksuelt. Undervisning. Det er jo et sted, hvor vi i hvert fald i princippet får alle unge i tale, fordi det er et obligatorisk studieelement. At det så ikke rigtig forholder sig sådan i virkelighedens verden, det er noget andet. Men der skal ske en oprustning der. Og så synes jeg, at det, der er væsentligt i forhold til unge, det er at sige til dem, vær nu jer selv. Altså, lev jeres liv, som I har lyst til, i respekt og under ansvar for andre naturligvis. Men find ud af, hvem I er, og hvem I har lyst til at være, og lad jer overraske af, hvor stor og mangfoldig og fantastisk verden er. Det vil være en god leveregel, synes jeg. Jeg er sikker på, at mange af jer også lever, eller har prøvet at leve i den form for radikale, serielle monogamier, som karakteriserer vores tid, altså hvor vi med største lethed jo springer fra det ene kæresteforhold til det næste, uden egentlig specielle bånd eller specielle sådan moralske overvejelser. Sådan er det bare. Det gør vi bare, fordi vi kan. Det er det, Anthony Giddens kalder rene forhold, pure relationships. Fordi det ikke fordi de er specielt sådan hygieniske eller behandlet med rotalon indefra, det er muligvis også nogle gange de værste af dem, men primært fordi de er rene i den forstand, at de ikke længere ligger under for nogen social restriktion. Altså i gamle dage blev man sammen, fordi kirken sagde, at man skulle det, og da kirken forvidrede, fordi moralen sagde, at man skulle det, og da moralen forvidrede, fordi familierne forventede, at man gjorde det, eller det var synd for børnene, eller man havde en matrikel, man delte, og derfor var det alt for uoverskuelige at være. Alle de der gode begrundelser, der er, de er faldet bort en efter en. Så vi er nødt til at opfinde os selv og genopfinde os selv igen og igen. Vi er nødt til at være refleksive. Og så tilbage til de spørgsmål, hvad er det for en tid, vi lever? Jamen det er netop en senmoderne tid, som er præget af det, som jeg vil kalde pluralisme. Altså mangfoldighed, at mulighedsrummet omkring os som mennesker er blevet uendelig meget større, end det har været nogensinde tidligere. Det ser vi på kønnets område, og det er der, hvor Karl Marmøller og kompagni burde tage et par uger fri og gå ud i virkeligheden og se, at der faktisk rører sig, fordi repertoireet af mande- og kvindetyper er jo eksploderet inden for den sidste en eller to generationer. Vi ser det i allerhøjeste grad også på seksualitetens område, hvor vi jo ser, at den tidligere forskel på mænd og kvinder, der er lavet nogle undersøgelser, hvor man har kigget på kvinder og mænd født før 1920, og sammenlignet dem med kvinder og mænd født før 1960. Alle bedstemødrene og bedstefædrene havde der var en ekstrem kønsgradient, som det hedder. Det vil sige, mændene havde relativt meget sex med relativt mange partnere, og mormødrene havde stort set ingen sex med én partner. Det var sådan, det stort set var. I dag har kvinder og mænd relativt meget sex med relativt mange partnere, og først og fremmest har de det i lige høj grad. Så der er sket der en kønslig nivellering. Så kunne man sige, og nu lover jeg, at jeg nærmer mig svaret på de spørgsmål, så kunne man sige, jamen den semodernisering af verden, du snakker om her, det at alt tilsyneladende kan lade sig gøre, det at anything goes, som man siger på engelsk, ikke? Det at vi skal konstruere os selv, det at seksualmoralen er faldet bort, det at de store sandheder er døde, og vi derfor i højere grad bliver refleksive, alt det jeg lige har sagt, jamen det må jo så betyde, at vi fordeler os ligeligt ud over et stort, vidunderligt, seksuelt og kønsligt tag selv på, ikke?
Og det, der bare viser sig i den virkelige virkelighed, det er, at det gør vi ikke. Altså, pluralisering fører åbenbart til polarisering. Vi klumper os sammen omkring ekstremerne, og det er netop, som du siger meget nøjagtigt, en mærkelig modsætningsfyldt tid, hvor swingerklubber og sorte selskaber og mere eller mindre fjollede, seksualiserede reklamer og livsstilsprogrammer fra Sexministeriet og fremad, nogle af dem er sikkert rigtig gode, jeg føler bestemt ikke med dem alle sammen, står side om side med nogle meget, synes jeg, bekymrende puritanistiske strømninger, der handler om, at folk nu igen ikke må gå nøgne på strandene, der handler om, at små drengebørn på 6 år, jo hjælper nu ikke længere, må gå med deres mor i svømmehallen, fordi vi er bange for, at de har et seksualiseret blik på de andre kvinder, som handler om, at mandlige pædagoger nu ikke må være på stue alene med små børn, at doktorleje skal forbydes, at institutionerne skal videoovervåges af angst for pædofili osv. osv. Og de to ting står side om side, skulder ved skulder, med største selvfølgelighed, på en måde, som vi aldrig nogensinde har set tidligere i menneskets historie. Så det er nok en god diagnose, du stiller der, og det er mærkeligt. Nu er du udnævnt til professor på Aalborg Universitet. Hvad skal din første opgave være? Det skal være at få et forskningsmiljø op at stå, sådan at vi kan få en fornuftig viden om seksualiteten på et, om jeg så må sige, videnskabeligt grundlag, så det ikke handler om gisninger og holdninger og ideologier, men handler om facts. Og det lyder let, det bliver meget besværligt, men det bliver også rigtig, rigtig skægt. Det, jeg synes er væsentligt i forhold til, at Aalborg Universitet nu har foretaget den her satsning, det er jo, at vi kan få ryddet lidt op i butikken. Det er fint, at der er plads til alle mulige typer seksologi, også det, jeg lidt nedladende kalder damebladseksologi. De må for min skyld gerne være der, de hjælper sikkert rigtig mange mennesker. Men det er også vigtigt, at den, seksologi, som de repræsenterer, ikke kommer til at stå alene. Der skal også være en egentlig seriøs og fagligt velfunderet og empirisk belagt og videnskabeligt indhentet seksologi. Og det håber jeg kan være med til at stå i spidsen for i Danmark. Konkret, hvem er det, I kommer til at henvende jer til? Hvad er det for en type faglighed, som I regner med at komme ind på en masteruddannelse? Hvem er det, I gerne vil have ind? Og hvad er det, I gerne vil bidrage med til deres viden om seksologi? Vi vil gerne bidrage med, at den primært danske sundhedssektor får et syn der, hvor det nu har en blind plet. Altså, seksualiteten er en stor fortidig hemmelighed, et tabu i det danske sundhedsvæsen, til trods for, at vi ved, at seksualitet og sundhed er intimt forbundne størrelser. Jeg har selv lige været med til at lave en rapport her for Vidensrådet for Forebyggelse, der hedder Seksualitet og Sundhed, sammen med Bente Klarlund, som mange sikkert kender, og en overlæge ude fra Statens Serum Institut, der hedder Morten Frisch. Meget, meget dygtige mennesker, og der fik vi lejlighed til at gennemgå fuldstændig sobert og stringent og småkedeligt i virkeligheden den litteratur, der ligger på området her. Vi var fuldstændig overvældet over, hvor meget evidens, det er det ord, vi skal bruge hele tiden som lærer, hvor meget evidens der faktisk er for det her, og hvordan sammenhængen mellem seksualitet og sundhed er tæt og intim. Og i virkeligheden er det jo et typisk eksempel på videnskabsmænd, der opdager noget, som alle andre mennesker har vidst hele tiden. Tænk bare i jeres eget liv, hvordan det hænger sammen. Seksualitet og sundhed hænger sammen. Det hænger sammen begge veje, og det hænger sammen både positivt og negativt. Det er helt vildt vigtigt, at der kommer en større sådan kompleksitet i, hvad seksualitet er. Også den her snak omkring, at intimitet, og at det bliver lidt unuanceret i Paradise Hotel og Dameblad og hvad vi ellers har været inde på. Så det er helt vildt vigtigt også, at seksologien som sådan forskning kommer meget mere frem. Altså, sundhed påvirker seksualiteten, både positivt. Hvis man har det godt, hvis man lever rimelig sundt, hvis man sørger for at misrygte sin krop, så er der gode chancer for, at ens seksualitet også fungerer. Hvis ens sundhed halter, hvis den ikke fungerer særlig godt, så sker det modsatte. Og det er jo specielt interessant i forhold til folk, der lider af kronisk sygdom, og som bliver indlagt på et hospital, eller bliver en del af et sundhedssystem. At de vil stort set alle sammen opleve, at deres seksualitet, deres intimitet, deres kapacitet til lyst og evne, kan man sige, til seksuelle aktiviteter falder. Og det er der ingen i det danske sundhedssystem stort set, som er gearet til at snakke om. Og det er rigtig ærgerligt, fordi vi ved, at seksualitet, det at fokusere på seksualitet, at det kan lønne sig også i en sundheds, kontekst. Altså det at have et velfungerende intimt liv, det kan faktisk udgøre en form for helle, som gør, at man er i stand til at mestre en situation, som i øvrigt er kaotisk og smertefuld og fuld af krise og modgang, som det jo tit er, når man er ramt af en kronisk sygdom. Og på samme måde den anden vej, altså seksualitet påvirker sundheden, det gør den positivt,
Vi ved, at 90% af danskere mellem 16 og 95 år, de siger, at det at have en god seksualitet, det betyder noget, for det er en central forudsætning for, at jeg føler mig sund, at jeg har det godt, at jeg trives, at jeg har en høj grad af livskvalitet. Og så ved vi det selvfølgelig også den omvendte vej, ikke? Altså, at seksualiteten kan påvirke sundheden negativt. Prøv at tænke på folk, der er udsat for seksuelle overgreb eller traumer, og hvor mange dystre konsekvenser det kan have for deres almindelige sundhed, alt det, der ikke har noget med seksualitet at gøre. Jo, men vi vil gerne have fat i nogen, som kan løfte den opgave i sundhedsvæsenet, det vil sige, det er primære læger, det er psykologer, det er sygeplejersker, det er jordmødre, det er fysio- og ergoterapeuter, det er den målgruppe, som primært er sat op for den masteruddannelse, der starter i september måned næste år. Men altså andre kan jo søge, hvis de mener, de har noget at byde på, så vil det jo blive vurderet. Så det er klart, at vi kan arbejde i vores kultur med, at vi får en mere rummelig forståelse af, hvad seksualiteten er, som jeg hører meget smukt formuleret her ved siden af mig. Jeg er 200% enig. Jeg synes præcis, det er rigtigt, at seksualiteten er netop andet og mere end bare noget funktionelt, bare noget mekanisk, noget biologisk. Det har også alle de andre dimensioner knyttet til sig. Det ikke at have 3 samlejer om ugen, 4 orgasmer, 3 rejsninger og hvad det nu kan være, det betyder altså ikke, at man er et dårligt menneske, eller at ens seksualitet er mindre. Og der tror jeg måske, at vi har et stykke oplysningsarbejde også i forhold til ældre mennesker, som netop kan føle, at den der tidlige ungdoms meget sådan præstationsfikserede seksualitet er forsvundet, men at der til gengæld har udviklet sig noget andet, som i virkeligheden er meget mere værdifuld, men som vores kultur har en blind vinkel for, som vi simpelthen ikke rigtig får øje på. Jeg tror nu også, at det her kommer til at ændre sig. Der kommer nogle nye generationer af ældre ud nu, som ikke vil finde sig i at blive afseksualiseret, som ikke vil finde sig i, at seksualitet kun handler om den seksualitet, man finder blandt teenager for eksempel. Så jeg tror, i løbet af de næste 10, 20, 30 år, der vil vi se nogle plejehjem, som kommer til at være meget mere interessante på den her front, end vi har set hidtil. Altså på den ene side er vores samfund blevet mere seksualiseret, der er mere nøgenhed, der er mere eksplicit seksuel ikonografi derude, og samtidig er den etablerede, seriøse, undskyld mig ordet, seksuologi blevet mindre og mindre synlig. Og det er en af forklaringerne, og det er en af grundene til, at jeg er så ekstra lykkelig for, at Aalborg Universitet nu har taget opgaven på sig, at, hvad skal man sige, generobre det tabte terræn, og igen gøre seksologien til en respektabel videnskab og en respektabel, hvad skal man sige, et seriøst anliggende, og ikke bare et spørgsmål om kanebladskriberier, for nu at være grov. Men altså, lad nu være med at tro på alt det der vås, der er i omløb for tiden om, at der findes særlige sandheder. Det er jo ekstremt nemt i en tid, som er præget af, at der netop ikke finder store sandheder, og hvor folk derfor med rette er relativt utrygge, så er det jo en nem geschæft at gå ud og servere færdige og fikse sandheder. Lad nu være at hoppe på dem. Altså sørg nu for guds skyld for at leve jeres eget liv, som I har lyst til. Nu udvikler jeg mig nærmest en guru, der sidder her. Dalai Lama er in the house her. Nej, men altså, jeg bliver så ked af det, når jeg møder folk, som ligger under for alle mulige mærkværdige forestillinger om, at jeg nok ikke er en rigtig mand, eller vores seksualitet er nok forkert, eller vi har for lidt sex, eller vi mangler lyst. Hvor fanden gør jeg? Ikke nødvendigvis. Altså, lyst er ikke sådan en objektiv organisk størrelse, man kan tage ud og måle og veje, eller tage en biopsi af. Der findes ikke noget seksometer, man kan sænke ned i et soveværelse for at se, om det lyster godt eller dårligt til. Seksualitet er, ligesom menneskelivet generelt, en ekstremt omskiftelig, ekstremt kompleks, ekstremt farverig, nuanceret og fantastisk affære. Og tag nu for jer retterne på måder, som giver mening for jer. Vi har kun x antal år, det er alt for få, og pludselig ligger vi med næsen i vejret. Og det er da fuldstændig ærgerligt, hvis vi fortryder, at vi ikke fik gjort det, vi egentlig mest havde lyst til. Man vil gerne ligesom have noget at reflektere over og kunne snakke om bagefter, og netop kunne sidde over en brunch helt stille og roligt en fredag, grå formiddag, og få det her på banen, altså, som måske er lidt hemmeligt, men som man måske godt kan snakke om med sin bedste veninde, og høre på Christians ord, sådan og forholde sig til, altså. Hvor jeg synes, Christian også er god til ligesom netop at også få nogle ord på det, altså få det helt ned og snakke om pik og fisse og sådan noget, som man bliver nødt til at forholde sig til, og altså, som man så selv kan tage de ord ind og snakke med sine veninder om.